Så er jeg i fuld gang med at køre noget line på mit pindhjul her. Jeg kører en 0,16 på, det er et 4000, så det er meget rart med noget line, der ligesom kan stå lidt imod et voldsomt træk. Og nogle goddylt mange kast. Det er en 8-tråd fra Kina, som man kan få billigt på nettet. De koster nærmest gratis. Jeg har givet 160 kroner for den her tilsendt. 8-tråd 1000 meter. Det er ikke ved siden af. Men igen, jeg elsker jo, at man kan spare nogle penge. Og man kommer altså bare længere på kilometeren, hvis benzinen er billig, ikke? Men jeg har jo købt det hjul her i tidernes morgen, og det er jeg ganske godt tilfreds med. Men igen, det er jo i prisklassen en 500-600 kroner. Og det er jo det, man kalder et billigt fiskehjul. Men en god kvalitet til en billig penge. Største problem, det er lineoplægget. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men svært at se. Vi lyser lige. Men nede i bunden her, kan man ligesom se, der er ligesom, der mangler lidt line dernede i bunden der. Og det gør der jo stort set på alle de der billige fiskehjul, I køber. Selv lidt halvdyre fiskehjul mangler der lige nede i bunden der. Og du er simpelthen nødt til at køre det på med hånden. Og det vil jeg jo gerne vise, hvordan man gør her. Det jeg gør, det er, jeg løsner spolen lidt. Og så sætter jeg ellers stangen fast her. Og så begynder jeg ellers at rulle noget line på nede i bunden der, manuelt her. Det bliver jeg altså nødt til, fordi ellers så ligger linen ikke ordentligt. Men det er specielt i bunden, når jeg starter med at lægge line på. I denne der lægger jeg line på 0,16 helt fra bunden, og jeg gætter på, jeg kan have 400 meter fiskeline på den her, uden problemer. Men det gør jeg af den årsag, at når jeg mister mig for meget line, jamen uanset hvor jeg er henne, så har jeg altid ekstra line med mig. Det vil sige, at jeg kan tage linen af, lægge noget bagline på, og så lægge den tilbage på, fordi der er langt ned til 400 meter fiskeline, altså. Det er der bare. Så vi kører en line på her ved hånden, og det foregår sådan her. Det må tage den tid, det tager, og det her det er min anden gang, jeg kører line på sådan her, nede i bunden. Det vil sige, at jeg kommer nok til at gøre det mindst 1 til 2 gange mere, inden jeg er færdig. Men sådan der, så kan man ligesom se, at nu ligger linen lige hvor den skal. Nu ligger linen lige hvor den skal. Lige præcis. Og det er sådan, det skal se ud. Igen. Ikke igen, men god idé. En handske. Noget varmt vand. Spol det selv på, linen, uanset hvad. Fordi at det der spole pålagte der fra fiskegræsbutikkerne, det ligger altså ikke ordentligt. Det kan godt være, det ser pænt ud, men det ligger alt for blødt. Og det handler om, det skal være våd linen. Det skal være varmt vand. Så skal du have en handske på. Og så lader det os bare med at holde godt igen. Og så skal det jo selvfølgelig rulles af, som man kan se der. Om bule på der igen. Det vil sige, at jeg kan se, at der mangler line dernede i bunden igen. Så er det bare at prøve at gøre det en gang mere her. Det er pisse besværligt, men vi er jo nødt til det. Ellers så står I jo og får linekluder derude i store baner, altså. Bare give den gas. Der skal egentlig ikke så meget til. Men når lige løsner spolen, så kører det.
Lige give den lidt ekstra. Du ved. Så man lige giver den lidt ekstra, selvom den er på plads. Så slipper du for at gøre det så meget næste gang. Så vi lægger lidt ekstra på nu. Der er stadigvæk plads til et par 100 meter line her, så ja, jeg ved ikke hvor mange gange. 3, 4 gange, måske 5 gange, inden jeg er færdig. Og vi kører igen. Hånden der måske. Lige give den sidste gang her. Lige give den sidste gang, ja. Der er lige plads til at kaste længden der sidste gang her. Sidste gang, fordi at der hvor du kaster linen ud, der er der en grund til at gøre det, fordi kan man ikke undgå det. Men hvis den ligger ordentligt i bunden, kommer man sgu langt. Må gerne være lidt tilbage at spolen der, det ser perfekt ud. Der er et par millimeter tilbage der. Det er 3 mm, der er tilbage af spolen. Det er som det skal være. Hvis du tager mere på nu, så ja, der får du pænt meget fuglerede, indtil du får klippet af, så du kommer derind alligevel. Så lad være med at putte mere på end det. Lige derinde bagved, der ligger der også en kant. Ligesom lige der, den skiller. Så det er ligesom det skal være. Og ligger det pænt. Det ligger sådan rimelig okay af et billigt fiskehjul til 500 kroner. Så det går nok. Det er fint.